Du Rejser Optours har fornøjelsen af at byde velkommen til Summer Reunion. Årets absolut fedeste begivenhed på dansk jord. Festen afholdes centralt i Odense på Dok 5000. Et eventhus, som kan rumme mere end 2.000 festglade mennesker. Sæt et stort kryds i kalenderen. Alle er velkommen. Uanset om I har rejst med DUF eller Optours i år, sidste år eller for 4 år siden. Køb din billet i dag. Der er kun et begrænset antal til salg.